Det er en kamp i mellemvægt, 3x3 minutter elite. Vi har i det røde ringhjørne Jesper Nielsen, Give AK. Han møder i det blå ringhjørne vores egen Daniel Dansen, bokseklubben EVN og Esbjerg. Første omgang. Jesper Nielsen, han er 21 år gammel og vokser i dag hans kamp nummer 4. Lad os lige